EspenRuud! Jeg har lige set Ringenes Herre 1, 2 og 3. De er lige kommet ud her for nylig, hvis I ikke har set dem. Hold kæft, det er noget lort. Vi står, sidder, ligger og følger nogle lorte små hobbitter, som går rundt. Den ene med en ring, den anden med en lille stav. Og så er de skide behåret på fødderne. Så får du noget hygiejne. Lortefilm. Så hellere noget Harry Potter.